Hey. Velkommen til. min navn er Brian. Du lander på den danske brumbasse i min kanal. Sum sum zum. zum, zum. Yeah, Bob Marley, man. Jeg vil gerne love at ønske dig rigtig godt nytår. Og jeg håber, du kommer godt ind i det. Og jeg håber, du får alle dine 10 ti lemmer, fingre til at passe nu på øjnene. Alt det her, man nu altid hører aften. Lad os håbe på et bedre 2022 end 19, 20 og 21 med corona og frygt og covid og alt det her. Nu kan jeg ikke huske, om det strækker sig tilbage til 19, for vi være helt ærlig. Men jeg kan bare... Folk snakker, og, det, det er nok noget. Jeg mente det var i slutningen af 19, at det startede. Men, men, igen, hvad ved jeg også om det om? Jeg vil bare ønske dig et rigtig, rigtig dejligt glædeligt nytår. Og kom nu godt ind i det. Og bliver du lige så fuld som så god så, så, som, som du nu kan eller har eller har behov for, hvis der skal være alkohol involveret. Så håber du øh, passer din tømmermand og klar i morgen til at passe godt på dem sammen med noget tv på divanen eller et eller andet. Og derudover, jamen så bare nyd farverne, nyd brag, nyd festen, nyd nytårsaften sammen med dine venner og bekendte og hvad dertil hører, hvad du nu føler for, der skal fejre den her nytårsaften sammen med dig. Kom rigtig godt ind i det. Og det bliver et spændende 22, 22, 22, 22, 22, 22, 22, 22, 22 med masser af nye videoer fra mig og dem glæder vi os alle sammen til, fordi vi ved slet ikke, hvad der kommer. Og det er aldrig til at vide, når man har med en brian at gøre. <laughs> Sådan er det bare. Vi kan ikke gøre noget ved det. Der er ikke noget at rafle om. Jeg vil være i hvert fald ud og skyde nytåret ind, og jeg vil ud og give den gas, og jeg vil ud og feste og farve og glade dage. Også som jeg er ved at være en gammel hønnes så trænger man bare til det en gang, man lige at få lukket noget damp Når det så er sagt, så er jeg ved at være så gammel, at når klokken er lidt over 12, så får jeg ryddet op, og så går jeg i seng. Så hvad er det heller ikke? Så er der nogle gamle hønnæsser derovre. Ja, dem, ja. Vi hører til på bodega, ikke på diskoteker. Det var selvfølgelig <løg> <løg> ligegyldig info, og, og rigtig dejligt nytår. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige her. Der er det, der er det, der det. We wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas And a happy new year Lad os omfavne hinanden og ønsk hinanden godt nytår. Vi ses i det nye til endnu en tur her på kanalen sammen med mig til noget Ved aldrig, hvad der sker. Det bliver spændende. Det bliver hyggeligt. Og jeg håber, vi ses. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Åh, den er på hovedet. Den skal lige vende rigtigt.